Det, jeg skal tale om i dag, det er den rejse, som kunder, ligegyldigt stort set hvilken branche, begiver sig ud på, når de bliver stimuleret til at foretage et køb. Hvad sker der så for det øjeblik? Hvor starter de henne? Hvor bevæger de sig hen? Hvad har de brug for af indhold fra jeres side eller fra den virksomhed, som de møder? 90% af alle dem, der bliver stimuleret til at foretage et køb. Lige meget, om man ender med at ringe efter en sælger, købe det online eller gå ned i en butik, vi starter på digitale medier. Vi starter i det, at definere som det digitale callcenter. Men så starter jeg enten i Google, det gør de fleste, så starter jeg måske i YouTube, fordi jeg hellere vil se film, eller hvis det er noget erhvervsmæssigt, så går jeg på LinkedIn og siger, er der nogen, der kender nogen, der kender nogen, som der kan hjælpe mig? Eller hvis det er privat, så kan jeg gå på Facebook og spørge mine venner. Hvis I ikke dukker op nogen af de her steder, så er sandsynligheden for, at I lukker en ordre, eller bare overhovedet bliver en del af kundens rejse, stort set nul. Men selvom jeg sidder derhjemme, så har jeg jo de samme spørgsmål, som jeg stod nede som forhandler. Skal jeg købe benzin eller diesel? Er det privat eller firmabil? Skal jeg købe eller skal jeg lease eller købe bil? Skal jeg købe ny eller brugt bil? Så jeg har jo de samme spørgsmål, så jeg forventer jo at få den nøjagtig samme hjælp, som når jeg sidder på skærmen, som hvis jeg stod nede i butikken. Men det jeg oplever, hvis vi nu tager bilforhandler, men der kan jeg så køre den ud på rigtig mange andre brancher, der bliver jeg mødt af det her og sige, jamen her der er en bil, bil, pris, pris, og så en masse tekniske specifikationer. Det vil svare til, at jeg går ned hos en folkevognsforhandler i Herlev, så kommer jeg ned, så står der et skilt i døren, hvor der står, velkommen til, vi har desværre ikke nogen sælgere, men du kan bare gå ind og klare dig selv. Men det er det, alle bilforhandlere gør, det er hvor stort set alle starter den digitale købsrejse og har brug for hjælp. Så det handler om, det er som jeg sagde før, gør det I altid har gjort, men tilpasse teknologi og adfærd. Bilsælgeren, han skal digitaliseres. Så meget af det, som der står her, er nøjagtigt det samme, som Dennis vil sige, hvis jeg stod nede i forretningen. Det bliver man belønnet af. Her, JH Biler dukker op som den tredje, første, eller altså, nummer tre organisk søgning. Men der er ingen af dem her, der dukker op på side 1, når jeg googler nogle af de her ting. Og hvorfor gør de ikke det? Jamen det gør de, fordi de ikke svarer på de spørgsmål. Lige meget hvad du googler omkring biler, så dukker FDM op. Lige meget hvad du googler omkring boliger, så dukker Bolis op, fordi de svarer på de spørgsmål, vi har. Så først og fremmest så handler det for jer om at definere, når der sidder nogen derude og bliver stimuleret til at bruge jeres produkter, hvad gør de? Har I kunne bruge det til noget? Selvom jeg snakker hurtigt? Perfekt. Jamen tak for i dag, og fortsat god aften.